Vi spillede sammen med Moon Jam i forgårs, og det har vi alle sammen været ekstremt meget op at ringe over. Det svinger virkelig, og han danser så godt. Jeg elsker Snapchat, fordi der kan man altid sådan der filme, og så kan du lige vende kameraet, så kan du også lige filme tilbage og filme tilbage igen. Hvad sker der? Jeg flipper lidt over Kennys univers inde på Face. Hvad er det for en? Der laver sådan en kærlighedserklæring. Det er ret grineren, synes jeg. Nå ja, ham der sidder og siger, jeg elsker dig så meget. Ja. Jeg fandt lige sådan en hjemmeside over alle verdens lufthavne, hvor man må ryge. Så får den anmeldelse, og så får den sådan 10 cigaretter, hvis det er da super rygevenlig. Uden at virke sådan totalt egoistisk, så er vi ret... Jeg tror, jeg er ret meget på at køre over koncerten fra Skanderborg med os selv. Må man i Rom? Jeg skal til Rom. Det så jeg faktisk ikke. Men i Uganda er der super rygemuligheder. The Minds of 99. The Minds of 99 har vi i den grad opdaget, vi spillede med dem i Aalborg. Jeg tripper ret meget over en fyr, der hedder Moses Somni, som er sådan den flotteste mørke mand nogensinde, som synger helt engleagtigt. Og udover altså, at de er nogle virkelig flinke fyre, så havde de også en energi, som egentlig er i familie med Moon James. Jeg har også opdaget Liz. Ja, Liz. De er så fede, mand. De er så fucking seje. L-I-Z. L-I-S-S. L-I-S-S. De er fede. Dem skal man lige holde øje med. Ja, de er fucking seje. Måske skal de sidde her næste år. Travis Jackson, han er rigtig god. Han laver rigtig fed musik. Jeg tror, det må være Perfume Geniuses, som er sådan en mand, der har haft det, sådan, der har været sygt meget på stoffer i rigtig mange år, og så lige pludselig sagde, okay, jeg skal lave musik i stedet for. Jeg lytter kun til mit eget musik, så der kommer ikke sådan... Mit eget er Selena Gomez.